Jeg havde svært ved at forstå med folkeskolen. Det var 100% klasse, det der. Det synes jeg var sådan en form for idé, at man skulle lige tage bedste som voksen, og vi vidste jo ikke, hvordan man gjorde det. Og jeg kan huske børnefødselsdagen, det hed det her, fordi det var alt for orkestreret, vi skulle lytte hver kvarter. Det der med, at man kom ind i entréen, afleverede gaven, så skulle købe nok af. Spiste pølsehorn, så var der limbo. Så var der lagkage, ballondans, slikposer, flyverdrag på, skrid. Lige pludselig stod man bare i en stor, tom gymnastiksal med diskotek nede i den ene anden. Hvad skal vi? Du har bare dag. Ja, ja. Det er Batman. Og så vi drenge nye siger, så vi vidste ikke, hvad vi skulle lave, så man spiste 8 Pariser-toast og lagde sig selvlysende i en Harbo-cola. Og vi drenge, vi gik op til røgmaskinen og satte munden til og sugede ind. Og... så vi havde diarré i 14 dage, det der giftige vand. Jeg ved faktisk ikke, at vi nærmere eftertanke, om det var en røgmaskine, eller om det var Jørgens Volvo, der var blevet bakket ind. Så piger, de er altid mere modne end drenge. Så jeg kan huske, pigerne sagde, at for helvede, vi skal jo danse. Nå ja, vi skal danse. Så begyndte man at danse. Det var skide slemt. Og så skal man jo danse til engelsk musik, fordi det er jo lidt voksen. Men for børn er engelsk jo bare lyde. Så jeg husker, at jeg stod der i 3. klasse og tænkte, hvad fanden betyder det her? Og så bliver man voksen, og det betyder bare, u i u a ten ten wobble wing bang. Kan I huske, at der er noget af? Dr. Bombay var sådan en lidt racistisk indre type, som skrev nogle ret catchy popnummer, som vi dansede meget til. Og jeg er blevet voksen og har hørt hans tekster og forstår, hvad han synger nu. Det er jo nogle frygtelige sange. Jeg vil gerne synge hans største hit. Og man kan sige, at jeg ikke husker. S.O.S. The Tiger Took My Mother. S.O.S. The Tiger Took My Brother.